Det hopper her. Okay, vi skal så meget nok hænge endgame. Okay, jeg siger til, når hun hopper. Så hopper vi også. Nej, jeg ved ikke, om hun lige hopper. Jeg tror, jeg får en. Jeg tror, en anden hernede. Et andet sted. Okay. Jeg flyver bare efter dig. Det er allerede pisse godt nu. Det er også mig. Jeg har en grøn pistol, og jeg synes, den er voldsom. Jeg så en lige dernede. Skal det hende? Der er to. Nok det en. Og der er en inde i bygningen. Og så Pump. Crown? Nok den øje. Jeg tror, jeg hørte ikke Crown. Der er en crown hernede. Ja, kommer. Skynd dig kom. Der er en crown lige hernede. Lige der. Jeg så en deroppe. Jeg så en faktisk. Der er kommet. Nej! Nok. Ja. Au. Sorry. Der. Ja, det er hende. Det er hende. Hun har været død en gang. Er hun? Ja. Jeg skød det en af en teammate. Ja, nok. Crown. Men du har allerede en. Jeg kan meget lide. Det er ikke mig. Jeg er nogen af Jeg dem. har ikke Crown mere. Jo. Lad os mindes. Under pappen. Giv mig mere liv. Tak. Hvor vil vi komme ind fra? Ja. Der er to. De har lavet en base hernede. Er det der? Nok. Har du dem begge? Nej, en. Og han er helt blå. Så han kan ikke komme i liv igen? Jo. Fine. Ja. Nok den. Der. Han er helt blå. Vent lille elf. Jeg skadede en voldsomt lille. Skal jeg skynde og sige dig? Ja. Jeg er sådan zone. Det er bare, by the way, jeg har en legendary gun lige nu. Jeg er knocked. Ja, det er Lukas. Jeg har haft lang tid at game. Au. Oh, shit. Skynd op, Lukas. Ikke til to. Mm. Jeg kommer. Okay. Der er et dumme ground. Jeg kommer. Jeg kommer. Kom. Du har stået crown? Ja. Ja.
Jeg har ikke engang været død en eneste gang. Prøv lige at tænke på det. Ja, det kom mig. Minus. Og jeg har 6 kills. Det er alligevel ret mange i forhold til, hvor low jeg har prøvet at være. Jeg vent lige lidt. Man kan få sygt meget boost på. Så lang tid kan jeg ikke stå der. Nej, det er også på grund af, at jeg sådan. Her. Nej. Kom nu. Ja, der er en, der står healet. Et andet sted. Hvor er Jack? Lige her. Der er en lige her. Der er endnu en. Nej. Det var jeg ikke klar på, så jeg blev nok. Desværre. Nej. Nej. Okay. Du havde ikke en chance der.